Vi vil nu prøve at lave et mere avanceret eksempel, hvor vi kombinerer matricer, symbolsprog og mæbelprogrammering. Eksemplet vi vil studere handler om robotter. Her ser vi et tomt verdenskoordinatsystem, hvor vi har vores nulpunkt, vi har en x-akse og vi har en y-akse. En robot består af forskellige led. Her ser vi et led. Vi kan tænke på et led som en stiv pind, der kan rotere omkring et punkt, hvor den sidder fast. Vi kalder det for et link på engelsk, og roden det er der, hvor at robotten sidder fast i verdenskoordinatsystemets nulpunkt. Vi vælger den konvention, at til at starte med, så er et robotled altid orienteret langs x-aksen i det koordinatsystem, robottens led er placeret i. Her har vi valgt et robotled, der har længden 1. Ude for enden af robotledet ser vi et lille lokalt koordinatsystem, som følger med robotledet rundt. Vi kan således se, hvad der sker, at hvis vi roterer roden, det vil sige, at robotten bevæger rodledet, ja, så følger det lille koordinatsystem med. Her ser vi, hvad der sker ved en rotation af 45 grader. Vi kan også se her, at hvis vi har et punkt, der lever i det lille lokale rodkoordinatsystem, så vil dette punkt både være roteret og translateret i forhold til verdenskoordinatsystemet. Vi kan sætte flere led på robotten, således at vi kan lave en robotarm. Her ser vi et rodlink og det efterfølgende link, som er sat på. Det efterfølgende link er ligesom rodlinket var til at starte med, defineret til at være langs x-aksen. Så rodlinket var oprindeligt langs x-aksen i dens koordinatsystem, eller i det koordinatsystem, den var placeret i, verdenskoordinatsystemet. Det nye link, vi har sat ind, vil til at starte med være langs x-aksen i det link-koordinatsystem, som dette led er sat ind i, ligesom figuren her illustrerer. Det nye link har også et lokalt koordinatsystem, og igen vil vi kunne rotere det nye link i forhold til det koordinatsystem, som det er sat ind i. Her ser vi resultatet af en 45 graders omvendt rotation omkring z-aksen vil det være. Her kan vi så sætte endnu et led ind i robotten, så vi nu har en treledet robotarm. Den har en rod, den har et mellemled, og den har det, vi vil kalde for en endeffektor, eller man kan tænke på det som hånden, slutledet af robotten, og vi ser, at konventionen er fuldt igen. Det nye led er sat ind i det foregående leds koordinatsystem og til at starte med orienteret langs x-aksen i dette koordinatsystem. Her ser vi, hvordan situationen ser ud efter en rotation på 90 grader. Vi kan nu se, at håndens koordinatsystem er både roteret og translateret i forhold til det foregående leds koordinatsystem, som så igen er roteret i forhold til det foregående leds koordinatsystem, som så også er roteret og translateret i forhold til verdenskoordinatsystemet. På den måde kan vi tænke på en robotarm som værende sammensat af koordinattransformationer, som kan bringe en koordinatsystem over i en foregående koordinatsystem osv. osv. En robot skal typisk holde et værktøj i hånden. Vi kan tænke på et værktøj som en lille vektor, vi sætter ind i håndens koordinatsystem. Denne vektor angiver selvfølgelig et punkt i håndens koordinatsystem. Når robotter bevæger sig rundt, så vil vi selvfølgelig gerne vide, hvor værktøjets punkt er henne i verden, for enten at kunne sikre os, at en hammer vil kunne slå hovedet på et søm, eller en skruetrækker vil kunne skrue en skrue i. Dette er sådan set vores robotproblem, at kunne finde ud af, hvor værktøjspunktet er henne i vores verdenskoordinatsystem. Vi kan allerede nu se, hvordan vi rent algoritmisk skal håndtere dette. Vi vil tage vores lille lokale værktøjsvektor, som lever i håndens koordinatsystem, transformere det over i det foregående koordinatsystem. Vi får en ny vektor her fra dette nulpunkt til det nye punkt. Denne vektor vil vi transformere over til det foregående koordinatsystem, hvor vi finder en vektor fra dette nulpunkt til værktøjet.
og så videre indtil vi finder den grønne vektor, som er illustreret her. Dette er forholdsvis nemt, når man kender de rotationer, som hver link har foretaget, så kan vi nemt udregne punktet. Dette kaldes for forward kinematics. Langt værre er det, hvis jeg får givet et punkt i verden, det kunne være et punkt herover, og jeg nu skal finde ud af, hvordan de enkelte led skal være roteret, for at mit værktøj rammer dette punkt. Dette problem kaldes for inverse kinematics.